Hej, goddag YouTuber. Velkommen til Brian Åbne Pakker. Det er sådan noget, det skal til en gang imellem. Jeg har bestilt en kasse for et stykke tid siden, og det er faktisk noget tid siden. Men så bestilte jeg den her i går, fordi jeg i sidste uge var ude og hente noget. Og det her, det er et kabel. Og jeg ved, hvad det er for en kabel. Og jeg glæder mig til at se det, fordi nu skal vi nemlig have sat noget op inde på mit Creative Room. Fordi der har jeg bestilt eller fået fat i en skærm, som gerne skulle være særlig i forhold til korrekt gengivelse af kulør og farver. En rigtig redigeringsskærm kalder man det, hvis nok, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men det er det, jeg håber på, at jeg har fået fat i. Til sådan en redigeringsskærm, der skal man så have et særligt kabel. Og det særlige kabel, det har jeg så fået her. Woohoo! Crazy! Så lad os lige åbne skidtet op og så se, hvad de har sendt. Om det også er det rigtige. Og den skal så lige have noget. Den skal så lige noget voltage. Ja, voldsom voltage. Ja. Sådan der. Og vi klippede ikke kabel, det var dejligt. Så yay, kabel. Og det er et display, en displayport, og så en HDMI. Det er godt. Det bliver guld. Så det næste her, det er noget, jeg har bestilt for et stykke tid siden. Det var, tror det 100 kroner spillet. Så det er spil. Yay! Ikke fordi jeg planer om at skal spille en dansk masse, men det er rart at have nogle spil at vælge imellem. Og deriblandt har jeg så valgt en hel del krigsspil, så hurtigt jeg visker i hvert fald. Det kan godt være, det forandrer sig lidt hen over 10. Hvis man så bare lige kunne få åbnet den her kasse sådan bare på lidt en galante måde, men det kan man så åbenbart ikke. Det skal bare have noget vold. Sådan der, det fik man så. Så kan vi nemlig tage den her. Wow, yeah, fedt. Ej, prøv at se, hvad der er her, folkens. Hvad er det? Og der er mere. Yeah. Det er så guld. Det gemmer vi lige. Så, som altid. Så kigger vi på spillene. Så hvad har vi købt? Vi har købt Call of Duty Battlefield. Den husker jeg så ikke, men den skal da prøves. Så er der Rainbow Six. Og fedt. Breach Through the Door and Kill People. Watch Dogs. Yeah. Call of Duty Black Ops. Woo. Så det er dem, jeg har købt, plus det kabel her. Og det her kabel her, det vil jeg så gå ind og så se, om jeg kan få tilsluttet til den skærm, jeg har købt. Og eventuelt lige prøve den af. Det kunne da være hyggeligt. Men jeg ved ikke, hvad det kræver. Det kan da godt være, det kræver noget data. Det hedder noget driver-opdatering og andre ting og sager. Og hvis det er tilfældet, så bliver det ikke lige i dag. Men det glæder mig meget til at finde ud af, hvordan den skærm den fungerer. Fordi jeg bliver sådan helt ked af det, fordi jeg troede faktisk, det var HDMI-stik, jeg skulle bruge det til. Men det var det så åbenbart ikke, fordi jeg troede, den gik HDMI til HDMI. Men det gjorde den ikke. Det er bare træls. Så det er bare træls. Det var lidt øv. HDMI til HDMI, det var ikke tilfældet. Øv. Jeg håber ikke, I får hele den der centrifugering med derude bagved. Det gør jeg nok. Ærgerlig, cityboy! Så det er 1,5 meter kabel, du. Så skal vi lige se, om det er... Og det gør jeg selvfølgelig, fordi jeg kan se, at det er det rigtige. Og det her, det er over til PC'en. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Ja! Der er en med os. Og så kommer den her. Kæft, de er gode, dem her, mand. Så er der flere. Yeah. De er gode, dem her. Det er helt vildt, mand. De er gode. Ej, den er ikke så gode. Ja, den er gode. Så lige prøver at vende dem om også, så vi kan få noget luft presset ud i den. Den gør nilden alle jørebasseren. Sådan! Hold da kæft, ren for Stevie til os. Godt! Og det var mig. Pop dem der things.